sammen, og velkommen til den her video på min YouTube-kanal. Det her, det er jo en special afsnit, men det er fordi, at i dag, hvor I ser den her video, så er det den 24. december. Den har optaget nogle dage før, så derfor så kunne jeg også se på kalenderanalyser. Det er jo selvfølgelig ikke helt brændt ned, det skal jeg huske, at de har slukket. Jeg kan ikke lige vende mig om det, jeg skal slukke den her midt i udsendelsen. Men ja. Hvad skal vi lave sådan en julespecial? Jo, jeg havde en idé. Den idé, den kom jeg så fra. Fordi nu har jeg fået en endnu bedre dag, synes jeg selv. Den her dag, hvor den her video er optaget, der har jeg lige været til juleafslutning i børnehaven, hvor vi var oppe i kirken, og hvor der blev udleveret en pixiebog. En pixiebog skrevet af Sønne Garf, og den hedder Jesus bliver født. Så jeg tænker, om ikke, også for at udfordre mig selv lidt, om ikke jeg skulle bare sidde og læse op for den. Kunne det ikke være meget hyggeligt? Det tænker jeg da. Så må vi så se, hvordan det går. Men det er i hvert fald det, jeg starter med, og så vil jeg ønske jer en rigtig glædelig jul. Og jeg har julebukken med, og må det ikke også, Damiano, han kigger forbi på et andet tidspunkt. Han er her i hvert fald, jeg har lige set ham, han har lige været heromme bagved. Så ja, vi tager det, som det kommer. Men helt god gang. Og jeg viser ikke billeder eller noget, fordi ja, det er historien, der tæller. Vi starter hjemme hos Josef og Maria i deres snedkerværksted. Vi bliver nødt til at rejse til Bethlehem, sagde Josef en dag. Åh nej, babyen kommer snart, svarede Maria og kiggede ned på sin mave, der havde vokset sig kuglerund. Jeg er så træt. Kan jeg ikke blive her? Kan jeg ikke blive liggende her og hvile mig? Umuligt, sagde Josef. Kejser Augustus i Rom har befalet, at alle folk skal tælles. Hvorfor dog det, spurgte Maria forbløffet. Kejseren vil have, at alle betaler skattepenge til ham. Derfor vil han vide, hvor mange vi er. Jamen, det er da nemt nok. Vi er 1, 2, snart 3. Og det er akkurat, netop, og det er lige akkurat, det vi skal fortælle i Bethlehem. Der er ingen vej udenom. Josef hjalp Maria op på deres æsel og trak dyret ud af den støvede landevej. Efter nogle dage nærmede de sig Bethlehem. Det begyndte at rumstere i Marias mave. Den lille vil ud, sagde Maria. Vi må meget snart finde en seng til mig. Josef løb fra kro til kro, men alle værelserne var optaget. Josef, du må finde et sted, bad Maria. Den lille kan ikke vente meget længere. Okay. Gudskelov fik Josef nu øje på en stald. Det var blevet mørkt, men stjernerne lyste ind ad vinduet. Det er ikke noget hotel, men vi har det taget overhovedet, sagde Josef. Han hjalp forsigtigt Maria ind i stallen og stillede det trætte æsel ved siden af en stor, godmodig okse. Der kom Damiano. Han er ikke en okse, han er en kat. Og lige der, midt i stallen, kom den kæreste lille dreng om sider til verden. Maria svøbte ham i et blødt tæppe og gav ham en masse kys på panden og på den nulle næsetip. Josef lagde barnet i en krybbe fyldt med frisk hø og sagde, her du lille, kan du hvile dig trygt og godt. Ude på marken lå nogle hyrder og holdte vagt over deres dyr. Pludselig stod en engel foran dem og sagde, nu skal I høre noget dejligt. I dag er verdens frelser blevet født i Bethlehem. Han hedder Kristus, Guds søn. Han ligger i en krybbe i en stald. Gå hen og se. Med et blev hele himlen fyldt op med engle, der dansede og sang af glæde. Ære være Gud i det højeste og på vor jord i fred og verden. Og fred i verden. Da englene var forsvundet, kiggede kyrterne forbavset på hinanden. Skal vi gå ind og se? Skal vi gå ind til Bethlehem og se? Nysgerrige som de var, tog de straks afsted, og ganske rigtigt i en stald fandt de Maria, Josef og det lille Jesusbarn. Englene fortalte os, at du er Guds søn, sagde hyrterne og bøjede deres hoveder over Jesus. Det samme gjorde det trætte æsel, oksen og et par småfugle, mens nogle af hyrdernes får, et par lam og en enkelt vædder, snusede til krybben. Hyrderne gik derfra og fortalte, hvad de havde set. Nogen troede på, at Jesus var Guds søn. Andre var i tvivl,
Og så var der dem, som blev vrede og sagde, sikke noget vås, vores konge, Guds søn, bliver det ikke født i en gammel stald af en fattig pige. Uanset hvad folk troede, glemte Maria aldrig denne første julenat. Og hun gemte hyrdernes ord i sit hjerte. Slut. Det var en lille julehistorie, som jeg kunne se. Så fik jeg lige besøg af Damiano. Og hvorfor vil jeg så læse den her historie? Jo, det er fordi jeg synes, at folk er begyndt at fokusere for meget på på de forkerte ting i julen. Og ja, det som vi lige har læst om, det er jo egentlig det, som julen handler om. Jesus' fødselsdag. Men også, at man skal være god ved hinanden. Og det er lige meget, man kommer fra en et stort palads eller eller et stald. Man kan blive lige, hvad man vil, og man kan. Man skal respekteres og behandles lige meget, hvor man er fra. Så det er de budskaber, jeg godt kan lide ved julen. Og ja, så vil jeg bare sige tak julen også. Tak en tid, hvor man skal takke folk. Tak til alle dem, der har været gode ved mig i år. Jeg nævnte nogle af dem i min sidste afsnit af Harry McKim. Men igen, Mester Forsing. Og alle hans de folk omkring ham har jo været fantastiske. Og ja, så alle jer andre, I ved sikkert godt, hvem der sidder derude, som har været en del af mit liv i år, og som har gjort mit liv godt. Så tak til jer, og jeg håber, I vil gøre det samme i 2019, og jeg vil gøre mit bedste for at gøre jeres liv fantastisk i 2019. Så ja, tak fordi I så med. Glædelig jul, og husk nu at passe på dem, I har nært, fordi I ved aldrig, hvor længe I har dem. Så det er meget vigtigt at huske på. Men god jul, og vi høres ved i løbet af juleferien. I nogle forskellige andre videoer, men ja. I må hygge jer sammen med jeres familie. Hej hej.